6 mennesker med den weekendstask. Så lader jeg så lidt mere. 624. Men det er ikke særlig meget mere. Så det kan nærmest være lige meget. BMW Supersonus. Så den laster 650, så den kan man godt sidde og suge i. Dog ikke med mass bagage, så men der kan sidde 7 i den, så er det BMW. Det ser nu meget gode, de sidder. Sådan en der kunne man også købe. Det er så problemet ved den her, det er jo så prisen. Når man hedder Johnner på førtidspension. Men den kommer altså også til at koste under 100.000 i gang med. Så den kan jeg også godt bruge. Der kan sidde 7 i den. Der kan sidde 6 i den anden. Den kører 26,8. Den kan laste 604, så den kan også sidde 6 i den, men ikke 7. Der laster super godt. Det er ikke sikkert, at det er en susers, tror jeg der. Nå, så skal den hedde Grand, tror jeg. Ja, det skal den hedde det. Jeg ved ikke, der er 7 sæder af den her C-Max.
tror jeg ikke, der er. Så den næste også kun 600 kilo. Den næste 690. Så er vi 25. Så er vi Grand Picasso der. Så det har noget at gøre med, så den laster 55, den laster endnu dårligere end Space Touring. Så man kan så ikke sidde 7 mennesker med 55 kilo. Så er en Renault Grand Scenic, der kører 24 eller andet. 24-4. Der er også en, der kører 25. Så den trækker 1,8 tons. Og ja, den læser. Den læser 800 kilo. Så det var meget mere end den der BMW. Så sådan en der. Den kan man rejse afsted med 7 mennesker på bagagesæt. Sådan en der rejsebil kan man rejse stadig rigtig billigt, hvis man deler benzin, altså. Man kan sidde 7 i. Og så kan man faktisk have det 10 kilo bagage med, også 10-15 kilo bagage også. Så man kan også søge personbil fra 10.000 kroner til 10.000 til 30.000. Og så længst på literen der. Kontant. Ikke MPV diesel og forhandler mellem 10 og 30.000. Og så længst på literen.
Ja, det er de der Lupo, dem skal man ikke købe. De er 25 år gamle. Hyundai i20. Som laster 405 kilo. Det er så bare sådan for lidt. Man kunne lige lade være åben. Så jeg vil lukke alt det der ned, fordi jeg kommer ikke videre, ikke noget strøm på. Så der er en grænsesætning der, 2015. Der laster 723 kilo. En Grand Scenic på 17. 2017, der var lang tid før, den koster 60.000. Det gør den engang. Så lad os lukke ned. Det er nemmere at bare købe et eller andet kontant. Jeg har ikke 200.000 alligevel, så det er lige meget. Jeg har ikke de penge. Og heller ikke 100. Så den der koster 60.000 sådan en. Jeg lige lade den være åben, så den kan sådan en kan få nærmest for 1.000 kroner om måneden. En Peugeot, der laster 600 kilo. Jeg skal ikke have nogen bil, der kun laster 400. Så er der en Fiat Punto. De trækker 1000 kilo. Laster 455, det er der i hvert fald lidt bedre. Lige hvad er den åben? Så den laster endnu mere. Sådan lidt stationcar. Så lukker vi den anden ned.
til det gamle Citroën C3. De laster vist 500 kilo eller sådan noget. 533 126 3. Så bliver jeg bøjse med sådan en gammel Citroën fra 2010. Det laster bedre dengang. Sådan en kan man få for 25.000. Så det er ikke mange, det er 600 kroner om måneden og så. Og nu vil jeg have lyst til at købe sådan en, man kan sidde og syge i. Så er det selvfølgelig også sådan en Ford Focus Station Car selvfølgelig. Så det er nok trækker 1,3 tons. Laster 580. Laster mere end den der, så er det en Station Car. Jeg vil nu hellere have en Ford Focus end en Citroën C3. Så sådan noget som det der. Sådan en der. Så får man altså 25.000 og kører sådan en lille smule langt på literen. Okay, men der er så kørt 400.000 km, der skal vi lige kigge på sådan noget også. Kørt sygt langt, jo. Så det er svært, hvad man skal vælge. Af bil, der er det. Se, den laster 5. Der er købt en bil, der har kørt 400.000 km og sådan. Så. Så ved du hvad, jeg tror jeg vil lukke ned. Jeg har nu mere lyst til at købe sådan en. Hvis jeg skulle købe sådan en. Trist for sådan en. Der kan sidde syv i. Jeg ved ikke, hvis køber jeg nok god del lige for. Får vi kørekort først. Så klokker også. Klokker 11 om aftenen nu. Så jeg vil gå i seng. Så køb en knallert. Spis sådan en Risi Frutti. Sæt mig ned på et par ordentlige underbukser. Så. Det tror jeg, det er jo lige meget hvilken bil man får. Jeg tror man bliver glad. Lige meget hvad det er for en bil, så tror man bliver glad for det. Nu har jeg simpelthen glemt en ske. Så jeg vil stoppe videoen. Jeg kan ikke lide at optage video underbukser.